Hej og velkommen til den her video. I den her video, der vil jeg egentlig bare lave en what I eat in a day. Og vi starter selvfølgelig med morgenmad. Men jeg vil lige få gjort mig klar først, så... Nu skal jeg lige på brødrestaurant. Nu har jeg lige fundet den her bakke. Nu vil jeg bare lige lave noget yoghurt. Nu skal jeg lige mysli på. Nu bruger vi lige lidt honning. Altså, de er lidt brændt på den ene side, men ja. Jeg fylder lidt ind med vand. Og det andet fylder jeg med gædet, men det står i køleskabet, så dog kan jeg ikke hente. Nu tror jeg, min boller er ret. Nu skal jeg lige smør på. Der var ikke så måske ikke nærmest færdig. Og der må virkelig meget. Så nu. Nu skal vi i IKEA, så. Så nu der får jeg lige en IKEA-snegl og en koklo. Så ja. Nu får jeg lige en panini med skinke og ost i, nogle agurker og noget tomat, og så bare lidt vand. Så nu skal vi over i parken og se FCK-kamp. Og derinde. Nu får jeg lige en Sprite og en hotdog. Så nu er vi lige kommet hjem fra parken, og nu skal jeg bare lige have noget aftensmad. Og det er egentlig bare pasta med kødsovs. Nu er jeg egentlig bare lige blevet færdig med aftensmad, og der er gået lidt tid. Og ja, jeg tror egentlig ikke, jeg kommer til at spise mig i dag. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil slutte den her video af. Tusind tak, fordi du har set med, og husk at like og subscribe, det vil gøre mig super glad. Hej hej!